Attention, please. This is your captain speaking. Er I klar derude? Jeg hørte, at der var rimelig god stemning i parken i København i går. Er der gang i stemningen i Aarhus Parken? Er I klar til at give den gas? Sådan. Aarhus er Danmarks fedeste studieby, og det er jer, der gør den kanon fed. Jeg håber, I vil være med til at lave en kæmpe fest her i Universitetsparken i dag. Der er nogen, der virkelig har gjort sig umage med at skabe gode rammer. Det er jo en benhård stafet. Jeg ved, holdene har øvet og trænet i månedsvis op til flere gange dagligt. Så det bliver jo et brag af en kamp, vi skal se her lige ude foran os i dag. Og så håber jeg, at I vil bruge lejligheden til at vise, at i Aarhus, der kan vi fyre den af. Er I med på det? Er I med på at lave årets største brag af en fest her i Aarhus? Det lyder godt. Pas godt på hinanden derude. Velkommen til Kapsalas 2016. Og så skal I tage godt imod prorektor Berit Eika. Hej alle sammen. Vores rektor kunne jo desværre ikke være her i dag. Desværre for ham. Jeg er rigtig glad for at kunne være her sammen med jer. Men er I klar? Skal vi ikke lige afprøve fra startsiden her, hvor højt I kan råbe? Så tager vi den anden side bagefter. Her fra startsiden, må jeg høre jer. Det må I kunne gøre bedre herover. Ja. Og så synes jeg, at vi skal give en hånd til de to gutter fra Umbilicus, som har stået bag ved det her. Når jeg om lidt tæller til... Jeg tæller til tre, så råber I Henrik. 1, 2, 3. Henrik. Og det samme med Rupan. 1, 2, 3. Rupan. I dag vinder Aarhus i parken. Er vi ikke enige om det? Og så skal I passe rigtig godt på hinanden, og som rektor ville have sagt, hvis han var her, rock the boat. God fornøjelse. Hvad så, Aarhus? Hvordan har I det derude? Velkommen til Kapsalasen 2016. Vi har arbejdet på den her lille havefest til jer igennem det sidste halve år. En lille grim ælling, som har udviklet sig til en fucking smuk svane. Og vi er beæret over at se så mange mennesker. Jeg har ikke noget. Vi er fuldstændig mundlamme. Vi ved ikke, altså... Wow, velkommen til. Skal vi ikke bare have den fedeste dag, vi har haft i år? Lad os sige, at vi sørger for underholdningen. Vi har sørget for vejret. Hvis I sørger for den gode stemning, så lad os have en fest sammen. Og dermed er der ikke ret meget andet at sige end skål, Aarhus. Og tag godt imod årets konferencier, Pelle Peter Jensen. Og Nicolas Kawamura. Yeah!